Denne video omhandler upload af billeder til webshop. Vi vil prøve at gå ind under webshoppens administrationsmodul, som vi kan denne vej. Vi logger ind med vores brugernavn og adgangskode til webshoppen. Her går vi ned under fanen filhåndtering, og her kan vi vælge at gå ind under filhåndtering og uploade et enkelt billede. Vi kan også gå ned under multi-upload, således vi uploader flere gange. Det vælger vi at gøre. Her skal du gå ind under kategorien shop, vælge at det er den map vi vil uploade billeder til, og vælge filer. Her har vi nogle forskellige filer, som vi lige kan prøve at se med større ikoner, som er angivet med de navne, som vi har angivet dem med i Navision. Hvis vi for eksempel prøver at tage tilbehør her, så kan vi gå over i Navision under webshop varekategorier og se, at varekategoribilledet det er tilbehør.jpg. Det navn her og det navn, som vi lægger oppe i webshoppen på billedet, det skal altså matche, for at det fungerer. Vi vælger, at vi tager alle de her varer, siger open, og derefter uploader dem til webshoppen. Vi prøver at gå tilbage til Navision, går ind i webshop opsætning og går på webshoppen. Derved så kan vi se, at billedet til en turcykel det er blevet uploadet. Vi kan se, at kategoribilledet tilbehør er uploadet, og vi kan simpelthen også se, at der er et billede af en kæde, der er blevet uploadet. Et billede af et bremse, det lader vi ikke ind, og derfor så er det altså ikke få nogen billedreference. Altså der har en billedreference, men der er ikke noget billede, der peger på. Det var alt omkring, hvorledes man uploader billeder til webshoppen.